Melanie. Hej og velkommen, børn. Vi skal lave en dokumentar om Høngskov. Ja. Yeah. Kom her. Kom her. Hej. Hej. Du skal bare lige så hyggeligt. Undskyld, jeg får sådan nogle klip en gang imellem. Tag jeg gerne. Ja. Vi er så kommet ud i Høngskov. Ja, det var så en plante. Se, hvis der. Se. Det her. Det her slet ikke til på det der træ. Badtræ. Høj. Hej. Jeg siger jo, jeg får sådan nogle flip i gang. Tag igen. Hvilken vej skal vi gå nu? Deres 2 veje. Hvilken vej? Den farlige, vildgroede. Find ud af det efter pausen. Godt. Klar. Velkommen tilbage efter pausen. Yeah! Vi står i gang med at lave dokumentar om Høngskov. Yeah! Men vi har stadig ikke fundet ud af, hvilken vej vi skal. Skal det være den fredelige vej, eller den vilde, beskidte del af skoven? Eller den fredelige, rene del af skoven? Hej. Kom her. Vi har valgt at gå den vilde vej. Jeg behøver ikke nogen mikrofon. Ja. Taler så højt. Nemlig. Ja. Der er noget der. Det er en gul blomst. Lige der. Dukke. Og så zoomer de ud igen, tak. Fokus på mig, ja. Ja, det er godt. Hej. Hej. Det er så, ja, nu har jeg en meget sørgelig historie at fortælle dig. Der er altså en pige ved navn. Hvad er det nu, hun hedder? Gertrud. Mågren. Som er blevet væk herude i Høngskov. Der er nogle visse mennesker, som siger, at Gertrud er blevet en hulemand. Kom ud fra træerne eller sådan noget. Gå nu væk med dig! Gå nu væk med dig! Hej. Vi vil prøve at lede efter hulemanden. Gå nu væk med dig! Nemlig. I tænker nok, at hulemanden vil ligne lidt Camilla. Men det er ikke Camilla! Nej! Ikke her, hulemennesket. Nej. Jo. Nej. Hulemennesket hedder Gertrud. Mågren hedder. Yes, kan mange ting. Ja, sikkert. Gå ud i skoven med dig! Tak! Gem dig mig et træ eller sådan noget. Farvel! Ja! Ellers skal jeg ligesom ikke blive færdig med min dokumentar, vel? Nej. Hej. Vi leder efter Camilla.
Nej, Gertrud Mågren. Det er faktisk et ret pudsigt navn. Hvad er det? Hvad er det, der rører sig? Jeg bliver bange nu. Jeg bliver bange nu. Jeg bliver bange nu. Ja. Prøv lidt til her på den. Men hvis vi tager den meget sjovere leg og synger. Hvor er Gertrud? Hvor er Gertrud? Ja. Hvor er Gertrud? Hvor må Gertrud er? Gertrud! Gertrud, kom frem! Gertrud! Du er min allerbedste ven! Gertrud! Jeg er simpelthen faret vild i Høngskov, hvor træerne er 20 cm højere end mig. Ja, flot. Min filmmand er også blevet væk. Nej, det er ikke Hulemanden, som er min filmmand. Nej. Jeg tror, der er en sti heromme. Ja. Vi prøver. Jo, sørme så. Hvad er det, der løber? Nej! Nu er det væk igen. It's very sad. Because I like a movie with it. But I don't think it's like me. I don't know why.